Jeg hedder Christoffer Røhl Andersen. Jeg går i anden sæt her på Mogens Dam. Og i dag der fylder jeg 19 år. Jeg er stadigvæk den yngste mandlige kandidat til byrådet her i Kolding. Og jeg tør stille op til kommunalvalget den 17. november for det radikale Venstre. Det radikale Venstre er et midterparti, og vi kæmper for det svageste. Men vi mener ikke, at staten og kommunen skal blande sig i, hvordan du og jeg skal leve. Vi mener ikke, at staten skal blande sig i, hvilken religion du skal tro på. Vi mener heller ikke, at staten skal blande sig i, hvordan vi går klædt, eller når du begynder på din uddannelse. Og endelig, så mener vi ikke, at staten skal blande sig i, hvem du bliver gift med. Og hvis du rejser ud i verden og finder en, som du godt gifter med, skal du selvfølgelig have lov til at tage ham eller hende med hjem til Danmark. Vi skal have lov til at leve i frihed. I Kolding Midtby mangler et tilbud til de unge. Vi kan selvfølgelig tage i byen fredag, lørdag og når jeg torsdag. Men en tirsdag eftermiddag, der er Midtbyen død. Vi mangler noget anderledes, noget alternativ. Noget vi aldrig får op i center. Det vil skabe en ny Midtby. Det vil skabe mere liv i Midtbyen. Det kunne fx være et havnebassin, hvor folk kan sidde og bade i et bassin i havnen. Det kunne fx være en ungdomspulje, hvor unge mennesker kan søge penge, når de får en god idé. Det kunne være et skateareal i et lokalområde. Det kunne være et comedy show i Midtbyen. Eller også kunne det være 6.000 Afrika, som kommer her i december. De unge er ikke en udgift, men en investering i fremtiden. Tak. Først og fremmest vil jeg gerne sige tak. Tak fordi I var deltager her. Og så vil jeg gerne invitere jer til ungdomspolitisk fest på Fedtstop i aften kl. 20, hvor både radikale ungdom er, SF ungdom og socialdemokratiske ungdom er repræsenteret. Der kan I høre nogle fede bands. I kan få en hyggelig snak med os om, hvad det siger at være aktiv i politik. Og så kan I nyde nogle kolde øl og få det hyggeligt med os. Og derefter, så siger det vigtigt. Ungdom er vigtig i Kolding. Vi har brug for en, der er ung i 2009 i byrådet. For som Tanja så rigtig siger, så er Jens der 53 år lige nu. Det skulle vi ikke blive ved med efter valget. Jeg skal kæmpe for fremtiden og skabe vores Kolding 2.0. Jeg tager ansvar og kæmpe for miljøet. Jeg tager tilliden til de unge. Jeg tager samarbejde og række hånden frem til den 53-årige byrådet. Jeg håber også, at du tør sætte dit kryds ved det radikale Venstre den 17. Sæt dit kryds ved mig. For kun hvis du tør, kan jeg. Tak. En ungdom søgte, var der halvt fyldt, og aldrig havde set så få mennesker til grænsen. Mongo Park er et kæmpe brand udadtil, og da vi var inde at se det, så sad vi ved siden af Mia Lyne. Og en af skuespillerne, det var Dallas Oves søster, som har skrevet kontrakt på at blive her i Kolding for at spille det skuespil. For skuespillerne, de skriver kontrakt på at skulle bo i Kolding, når de er dernede. Så det er et kæmpe brand udadtil Mongo Park, og det er en rigtig god investering på den måde. Og så er det ikke alle, som gider at komme til håndbold eller fodbold. For det skal også have noget anderledes. Og Mongo Park er et rigtig godt alternativ. Og ligesom godset, så er Mongo Park en investering fra kommunens side. Det bliver støttet af kommunen. Og hvis vi havde godset, hvor skulle Netflix så have spillet i går? Det er vigtigt, at vi har et sted, hvor vi kan hente vores inspirationer, når vi skal ud i det kreative. Og Mongo Park er virkelig professionelt på det punkt. Tak.